Hej alle, her er det Henrik Bækgaard, som vil vise jer, hvordan man bruger det program, som gør, at man kan klippe i film. Det første, man gør, det er, at man går ind på freemake.com, det er Free Video Converter, eller man kan søge på Freemake Video Converter. Her står der kun Free, men det er Freemake Video Converter på sin Google, så kommer man ind på denne her side. Det er det ikon, vi har her, vi skal bruge, så derfor trykker vi på Download. Jeg har allerede downloadet programmet, og jeg har også åbnet det, og det ser sådan her ud. Jeg gør det lige helt stort. Det første, man gør, når man skal ind og arbejde med det, er, at man trykker på video, hvis det er en DVD-film, man har i sin slæde. Og når man har trykket på den, så åbner den, så det viser jeg lige om lidt. Hvis man har downloadet en video, og den ligger på computeren, så skal man bruge video og ind i den mappe, hvor filmen ligger og åbner derfra. Men jeg åbner en DVD-video, og den ligger herinde, som det kan ses, og derfor trykker jeg her, og så går den ind og går i gang med at åbne. Jeg pauser. Nu er filmen blevet uploadet, og det jeg kan se, den står på titel, og den var 2 timer, så det er den, jeg skal bruge. Det her kan være noget ekstra materiale, det downloader jeg aldrig, og så siger jeg åben. Det første, jeg gør, når jeg kommer ind her, hvor den ligger, det er at kigge, om jeg skal have undertekster. Som regel vil jeg have det, så jeg siger undertekster, og jeg vælger naturligvis de danske. Det næste, jeg gør, det er, at jeg går ned og siger, at jeg vil have en AV-udgave. Det er den, der fylder mest, og det er den, jeg altid bruger. Så jeg går ind og trykker på AV. Det er det filformat, jeg vil bruge. Og så får jeg her, som jeg plejer i alle andre sammenhænge, at gå ind og sige gennemse for at finde ud af, hvor er det, jeg vil lægge min DVD. Og jeg siger bare i den her sammenhæng, at jeg lægger den på skrivebordet, og så kan jeg lige give den et navn. Den her film hedder Som i himlen. Sådan, og så siger jeg gem. Når jeg har gjort det, siger jeg converter, og så trykker jeg på den, og så går den i gang. Nå, der siger, der ikke er plads nok, men så går den i gang, og så tager det måske et par timer, og så er det på plads. Jeg har ikke plads nok her på min computer, så vi lukker den her, og det er sådan, man gør det. I næste video vil jeg vise, hvordan man så klipper i filmen, når man har lagt den på sin harddisk.